Skriftlig redegørelse nummer 2 af Simone, Emma og Oliver. Problemformulering. Vi har valgt at beskæftige os med formlen af en mælkekarton, ud fra at vi vil prøve at udfordre os selv lidt. Vi vil arbejde med forskellige formler og aflevere den her gang. Vi vil regne ud længden, højde og bredden, og vi vil også finde ud af noget med det gyldne snit. Målene for mælkekartonens bund er 7,2 x 7,2 cm, og for bukke til bunden er der 19,5 cm. Vi vil prøve at finde vores egen højde ved at tage toppen af mælkekartonen væk, altså den form af en trekant. Vi vil finde højden ved at bruge formlen x i anden plus 4 gange 1000 divideret med x i anden. Og ved at finde den optimale højde vil vi bruge ekstremum. Formlen vil vi sætte ind i GeoGebra og bagefter skrive så ekstremum. Og så finder vi den optimale højde. Den højde vi har fundet er ikke den optimale for en mælkekarton, men den er dog billigere, da der bruges mindre emballage. Den optimale højde er 7,2. Der bruges dog også mere emballage, og derfor dyrere, da de laver en mælkekarton, der bedre kan placeres i køleskabet. Som I nok selv ved, når I selv placerer mælk i køleskabet, kan de akkurat stå der. Men den er dyrere, men det er ikke så meget dyrere, at det betyder noget. Vores mælkekartons overfladeareal er 476,22, og den optimale mælkekartons overfladeareal er 607,4. Ud for det kan vi regne ud, at den optimale mælkekarton er 27,5% større i emballage. På denne her tegning kan vi se beregningen af en mælkekartons højde, længde og bredde i forskellige målstokforhold. Ud fra de forskellige målstokforhold kan vi se, hvor meget de hver især kan rumme. Den optimale kan vi se her, da den lige præcis kan rumme 1 liter. Det gyldne snit er lavet sådan, så det er, at køberen skal kunne få fokus på det centrale, altså det, at sælgeren gerne vil have, at man skal fokusere på. Og det er så inde i firkanten her, som så er det gyldne snit, og der kan fx være et Arla-mærke, som vi skal lægge mærke til, og så baggrunden kan bare være køer og mælk. Ja, og det er så det, vi skal fokusere på, når det er, vi så skal købe. Det var så vores redegørelse, skriftlig redegørelse for mælk.